Martti, rata nummer 500 rinnuli. Kusni 8, start. Gentager lige, at efter de indledende hits, så vil Daniel Skåning skrive op og bare for at lede på almindelig brændt brændtstand. Det er på nedre dæk. Opgang 5 og 6, altså almindelig brændtbart spand. Umiddelbart efter en lille hits, det skal ud Daniel Skåning af Brava. Lähdään teistä ära, saatana. 59, 60.